Hein? J'ai des rires en anglais. Hein? Il y a rire, c'est vrai. Hein? C'est ta plute. C'est ça que plus, c'est que nous faisons un serré à faire l'imping. C'est trop avec. Alors, celle, que quand elle a le voix d'une fête, là. Est-ce qu'il y a que WhatsApp? Er du egentlig fornuftig, der skal op og sådan noget? Hvad? Hvad? Er du sådan egentlig fornuftig, der skal op og alt sådan noget? Jeg sparer sgu godt. Jeg køber det varme med det samme. Kom nu. Jeg skal jo ikke særlig god til at spare op. Og så, det er bare at trække bag dankort, eller hvad? Ja. De typer kender jeg godt. Continue. Så er jeg gået i gang med 45. Continue. Jeg er jo ikke engang færdig med den endnu, det var for dårligt. Jeg er færdig med 47. Jamen, jeg er med, at du er færdig med begge to nu. Nej, nej. Altså. Hvad selv? Slap nu af. Vi gør ikke det hele på én gang. Det prøver jeg med, at du kan. Nej, det er bare, hvor lynhurtigt jo. Så er vi i gang nu. Hvad? Nej, måske ikke det. Jeg har ikke taget noget af, vel? Har det? Hvad, har jeg rodet med den her? Så sådan noget. Og jeg er måske på vej til at købe. Kan de begge to bare sås eller efter det? Ja. Sluk lige for det larm. Okay, okay. Jeg skal lige købe nogle ting til den her bil her. Hvis du ikke fik noget ud, så så jeg altså bare. Så ja. Okay. På begge marker. Ja, tak. Okay. Belt. Belt tensioner. Water pump. Nu er sammenholdet herinde. Nemlig. Mangler vi bare en, så er det fuldt sammenholdet herinde. Ja. Mads han har været herinde. Han sagde bare ikke særlig møg. Nope. Han sagde hej Simon, og så sagde han det ikke mere. Hvad? Var det A? Eller var det B? Ja. Det var A. Det vidste jeg godt. Jeg sagde også, at jeg var fuldt koncentreret om at lave det her arbejde, der skal laves. Så. Så skal vi have noget cam gear 13. Der er 48 færdigpløjet. Så cam gear 13. God dreng. To af dem, tak. Jeg skal snart tømme to traktor. Superb. Så kan vi putte det ned i den. To traktor. Det er jo dejligt. Ja. Jeg fylder jo to op lige nu. Hvorfor har du to? Fordi så går det hurtigere. Hå? Jeg tænker lidt bad. Så skal jeg den der på.
okay. Skal vi ikke købe Mark 24'er? Mangler der mere? Den synes jeg er stor. Næh. Vi skal først købe 5'eren. 5'eren? Sådan der. Det har vi fået ordre på. Så det må vi heller gøre, som han siger. Altså... Han snakker 5 og 7 og 27, så... Det er de to mører i på det tidspunkt, vil jeg sige. Hør du, han sagde ikke, at vi skulle... Ja, jeg hørte det godt. Men den anden koster gøre. Ikke så mange penge, så, som 27. Ja. Nok, hvad laver du dernede? Sådan der. Ikke noget lige nu. Jeg stiller okay. Til festen. Nå. Han laver ulykker. Og hvad er der galt med dig? Det gør jeg. Det er rigtigt, hvad han er bedst til. Newspaper that the timing component should be. Så ham skal du holde ekstra øje med. Ligesom med basse. Same goes for the oil placed to both of things and replace whatever you decide is needed. Aha. Jamen vi kigger på det. Altså, vi kan så ikke gøre så meget andet jo. Hvad? Det kan vi jo ikke. Jo, vi kan faktisk lige tjekke, om den overhovedet kan køre. Bare jeg ikke tager helt ud af afgrøden, så kan jeg jo godt. Se om der er noget, vi skal tjekke. Du har hørt forresten, den er jo tom, så den kan jeg jo godt. Der er kanten. Den er nemt døjs forresten. Nej. Så skal vi bare så... Hvis du kører det op nu, så skal vi så majs på den der stykke så. Ja. Fordi der er majs på 43 nemlig. Så så vi bare majs på det stykke der. Ja. Ej, jeg skal lige til at køre igennem, mand. Aha. Uh-huh. Nå, men du må gerne køre igennem endnu. Det skal der da ikke noget ved. Det er jo kun pløje. Forinden så. Det skal der da ikke noget ved. Der ser ikke ud, der er noget der. Det ser fint nok ud. Det skal du ikke. Altså... Ikke bare så hele Mark 47, 43 til mig, så... Jo, det er også det, der jeg lige sagde. Du sagde, at jeg skulle hos højrebønder på... Søjertingen på 47. Ja, det blev... Hørte du ikke, jeg sagde, at vi ændrede det? Nej, det hørte jeg ikke. Fordi han pløjte dem sammen nu. For hvis han ikke gjorde det nu, så skulle der søjrebønder på. Okay. Ja. Skål. Skål. Hvad drikker du, Bas? Vodka? Jeg drikker X-ray. Nej. Jeg tror, du drikker alkohol. Nej. Det sagde han jo i går en nej til. Jeg rører slet ikke det lort. Det lader jeg andre af familien om. Interessant. Så det han siger til mig, det er, at der er noget galt med det timing. Og at det skal laves. Det må vi jo lige kigge på, hvad det er for noget. Hvad er det for noget snaps?
Ah, jeg kan godt se det nu. Yep. I see. Jeg havde fjernet mig, Simon. Ja? Jeg havde fjernet mig. I see. I see your engine is broken, my friend. Your engine is broken. Will not start more. Engine will broke. The engine is out of current. Oh, jeg synes det er ret, vi er tre af gangen. Eller noget af tiden, at vi er tre. Yeah. Not good at all. Og det er i det mindste en, der ikke smutte efter en halv time. Ja. I see. Det var det, der skulle efter en halv time. Frederik. Ah. Gjorde i hvert fald i går. Det var derfor, at du blev spurgt om det der. Jeg skal køre nummer to vogn med. No. Kan det ikke være mere herinde der? Ja. Yeah. Let me see your stance. Du spørger, hvor du skal køre vogn 2 hen. Det kan der ikke være mere herinde. Jo. Jeg sagde, jeg skal ikke køre nummer 2 også. Nå. Det er du spurgt. Let me see. Yeah. Let me see this damn split row full of pistons with Conrad. Oh, pistons. I like them very much. Okay, compress tester. Yeah, men ud for mit syns billede. Så ser det vist ikke ud til at fejle noget. Lad mig se. Ja, men der er ikke noget at tale om der. Vi har fundet det hele. Nu har I masser af det på lager nu, Basse. Så det er jo sådan set lækkert. Det er godt. Og han skal ikke tænke på noget. Ikke, du behøver ikke bare sige vi. Du var selv med i det jo. Så du kan godt sige vi. Der er kun 184.000. Der er masser af plads endnu. Ja, men jeg er ikke færdig endnu. Det vil sige, at ja, det er sådan set, at motoren er fint nok. Der er noget. Ja. Motoren fejler faktisk. Det er top, tror jeg, det hedder. Så vi går bare over. Det er grønne eller grøde, jeg skal bruge til at så sig ved bønderne. Lad mig se. Det kan du bruge med begge, men ja, okay. Men så bare tager den grøn. Mission ja, grøn. Det er den største. Hvor skal du huske, det er kun 45. Skal vi have noget IGN? Dem skal vi have 4 af. Så det går ind og gør det på 47. Vi skal have vand. Der skal majs. Ja. Og vi skal have nogle camshafts. Dem skal vi have 2 af. Ja, tak. Hvad fejler du mere? Ingenting. Super. Tak for det. Det laver vi bare som var det småt i olie. Som var det småt i olie, dog. Bum bum, du får helt ny i. De her, de fejler vist ikke noget. Så det er jo sådan set fedt nok. Og
Så der, der, der. På med lovet. Bum, bum, bum. Ikke pille mere her. Sådan der. På med ignition coils. Et nyt. Fordi det er Bjarnes autoservice. Vi gør det altid med 100% arbejde. Det vil sige, at kunden føler sig mest tilfreds hos Bjarnes Autoparts. Og så der. Men det er fløjen nu, Simon. Vent med at slå det til, til at vi har og så er den faktisk lavet. Ja, så skal vi køre ind over det. Åh, han skal lige ændre olie. Ja. Jeg ved godt, hvad du skal have. Du skal have Bjarnes bedste olie. Og den bedste olie, den får du fra mig. Du får den bedste olie. Du overhovedet kan tænke dig. For den bedste service hos Bjarne. Ja. Det skal du ikke tænke på. Op med olien dog. Så 1, 2, 3. Og finito. Check stick. Perfect. Perfect. Finish the order. Åh ja. Det er rigtigt, mester. Vi skal lige have dit fuel ready her. Det er rigtigt. Bare han sagde, jeg kunne få her til bil, og jeg sagde bare nej tak. Og ikke glemme. Hvor er det? Fordi han har en iPhone, og jeg gider ikke iPhone, fordi det bare er lort. Kan ingenting. Vi kan ikke holde strøm nok. Sådan. Væk med dig. Når vi står og kører på den, tror jeg, så du kan få lov at låne frem vores bil. Ja, den tager jeg bare. Det gør man ikke. Det kan give en bøde. Hvis farmor bare... ikke ved, at du tager den, så kan det give en bøde. Jamen, og så, siger, så er det teori, nemlig. Jeg siger bare, at jeg låner. Jeg siger bare til... Det er fordi, jeg skal køre mor rundt. Fordi hun tør fandme ikke køre. Jo, men så ved en af dine forældre jo også det. Altså, hvis... Prøv at forstå mig, Simon. Hvis man bare tager det, så kalder de det teori. Jamen, det ved jeg godt, det ved jeg godt. Men jeg har også den selv. Jeg overtager min søsters bil også. Nå. Nå, du får en bil selv. Ja, ja. Hvad er det så for noget gammel lort? Hvad? Hvad er det så for noget gammel lort? En Volkswagen op. Sådan der. Wow! Det er jo en helt vild bil, mand. Ja, ja. Det er også en Audi. Den er god, den er god økonomisk. Ja, det er den. Brake drum. Det er super før gødes. Nej. Okay. Jeg skal bare sove. Det behøves jo faktisk ikke at teste. Der skulle du bare bruge den der røde der. Det ved jeg allerede. Der er gødning i. Ja, for jeg tager altså lidt af kanten af super før nu. Den er. Så du så også bare 47, Rejso? Nej. Ja. Det jeg laver nu, det så de kan blive slået sammen. Åh. Hvornår skal det så sås? Ja, det kan du bare gøre, når du vil jo.
Okay. Så skulle du bare lige have, så var det 47'eren. Fordi den så ikke direkte den røde der. Ja, den vil jeg også. Der er lege en af de, en C4, jeg skal også bruge en af den røde. Og så var det her. Bum bum. Ja, skal vi... Du vil da bare tage den først. Ja, nu går jeg lige ned til skrætten og laver det her fint. Så det er lavet. Jørgen, chef. Jeg er sgu ikke chef. Jørgen, boss. Det er heller ikke, for det er det samme. Hvad er du så? Medarbejder, ligesom dig. Og så skal jeg til at finde ud af, hvad en break drum er. Jeg er næsten halvvejs. Jeg vil godt... Altså, jeg vil godt sige, at der er noget tilbage. Drum. Efter jeg... Drum? Går jeg op. Jamen, vi er nu, han skal fjerne i G-I-V-D-V-L-N-E. Ja, skimmer det. Det vidste jeg da godt, den har jeg da pillet af. Der er break drum. Ventilated disk. Og hvad var det så mere? Break drum, ventilated disk. Drum. Du kører ned og... 13, 11 og 13 også. Wheel cylinder. Den lille der. Har du opdaget, hvad det er med den vogn med såsædepladser? Ja, hvad nøj? Den er fyldt op. Ja, den ikke. Ja, det gjorde jeg da i går. Er det den der? Nåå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  Jamen, den er ikke fyldt nu i hvert fald. Nej, det er da fyldt, jeg brugte af det. Er det? Hvad er det? Hvad er det? Så må det være den her om. Så dum er jeg, så heller ikke, der ikke fyldt med det. Det har jeg heller ikke sagt. Ej, men du vil ikke den. Det kan jeg aldrig finde på. Ja, okay. Jo. Altså, lavede du nu bilen, går det godt med det? Ja, det går rigtig godt. Lotte, jeg er god til at lave biler, Lotte. Rigtig god. Altså, jeg kan bare huske det der. Skal vi have sådan en der, og så skal vi have en sådan en der. Bum bum bum, kan det bare op i hovedet. Jamen, skal jeg tage den røde først? Så skal jeg bare lige have monteret tingene på. Bum bum. Ja, jeg høster stadig. Prøv at se, hvor den skinner. Ja, jeg skal lige hjem med på gården med lovene. Så begynder jeg. Hvad skal du bruge den røde til? Sådan der. Solsikke. Nå, ja, du tager den bare. Og få 48, fordi... Og så lader du, hvordan går det med dig? Den er blive fast. Det er i øjeblikket. Går det godt? Og det er godt med Lotte. Det er King of the Road. Jeg så lige, du har kørt mange kilometer nu. 4.000 mere end mig nu. Ja, forresten. Vi solgte af stukket i går. Vi kunne bare købe op. Så kan man godt mærke presset fra Lotte af. Så presser hun lige en lille tand mere på. Nå. Så tænker man bare, hun er ude. Den tager mere end bare halv. Det ved jeg godt. Ej, det er godt. Lotte, det er dig, der holder os i, eller holder os i gang. Det er fedt. Men vi skal have nogle penge, jo. Så vi kan komme ud og køre en masse miles. Ja, have nogle moneter. Jeg ved ikke, DK Devils, har han overhældet mig nu, eller hvad? Skal ikke undre mig, han har kørt nogle miles også. Helt
bandit. Så er den bil lavet. Easy peasy. Ej, det er godt at høre, Lotte. Det er rigtig godt at høre. Lotte, hun har det godt, godt, godt. Det gør det. Jo, der er ikke engang nogen med bonuser i. Jamen det du skal, du kan ikke holde dig væk på gården, det kan jeg godt lide at skrive. Hvad siger du? Det du skal det er i gruppen tidligere i dag, du kan ikke holde dig væk på gården, det kan jeg da godt forstå. Stuntly. Ja. Det kan jeg ikke. Jeg er nødt til at have et eller andet lave. Det er nok ligesom os andre. Check the condition of tire you can use it from. Jeg tror den der ville være god at have OPD-scanner. Den tror jeg kunne være rigtig fed. Så er vi halvvejs. Ej, det går godt. Nice, Lotte. Ja, det er jeg også. Nice, nice, ja, nice. Jeg bare nej, det har jeg ikke. Okay, det der er altid godt at høre. Altså, han ikke lige har overhalet en, den lille bandit. Det er sgu da rigeligt. Nå, hvad fejler du? Hey, I'm Roadmaster 1, 2, 3, 4. Så den røde skal ikke klinge der øst, eller sort, det hedder det. Nå. Nå, for jeg synes, det er kun et bredt felt, der kommer op. Som majs, det er den røde, jeg skal bruge til 47, ikke? Rims? Jo. Og så den grønne kan jeg godt bare bruge til 45. Ja, det kan jeg godt se. Jeps. Ja. Ja. Men den røde kommer den op til at vende lidt på. Det er i hvert fald noget med en skjul, jeg så er bare 45. Ja. Du kan også bare så 47 efter du gerne 48. Ja. Det vil du så se, om han giver jer. Hvad skulle du få 47? Majs. Majs. Jo. Jeg skal så først lige have os. Der er noget med hans hjul i hvert fald. Nu kan vi se. Jeg skal lige op og så under 44. Det kan være, jeg når at komme i gang, med at have den, fordi jeg er snart færdig hernede. Det synes jeg også, sådan dem. Ah, det er godt at høre. At den ikke har overhældet mig. Den lille ballade med. Men Lotte, hun er på første plads. Hvis vi forældre ikke gider at tage til Aarhus, så tager jeg fandme selv derop. For det kan hun rigtig godt lide. Ah, condition 47. God tur. Tak. Jeg kommer jo forbi Kolding. Ja, okay. Så kan der jo være meget galt her. Ellers skal jeg bare lægge mig ned på jorden, og så bare banke ned i jorden og så græde, og så får jeg det. Ligesom en baby. Ah, er du ikke på samme tid? Er du stor pattebarn, eller hvad? Ja, jeg vil gerne have min telefon. Det er så, at jeg får min vilje i af mine forældre. Jeg kan se, der er noget der, der ikke er så. Nå, det er dem, der har alle pengene, hva'? Ja. Skal du ikke gå en dår? Hvad arbejder din far med? Han maler. Nej, han er maler. Altså, han maler maskiner. Jo. Nej, min mor, hun er den, laver land med trykting eller andet. Ah, så er det haptryk, almindelige lønjob, det er jo ikke helt vildt jo. Nej, men... Jeg vidste da ikke, at han havde telefonen, for det er fucking vildt. Hvad kan det måtte være? Er du indbar? Nej, jeg har to søstre. Nå. Min søster bor i Aarhus, og den anden bor derhjemme. Som flytter til januar.
så er du den yngste? Ja. Som får sin vilje? Ja. Kan det være noget med det her at gøre? Ja. Det kunne de godt. Det var nemlig noget med det at gøre. Den har jeg lige ved mig. Nu går jeg lige ind og tjekker, om der er noget bagved her, om der er noget rust. Jeg ved godt, det betyder, at du stjæler. Jeg skulle lige gøre, hvad jeg skulle bruge. Jeg skulle bruge det. Hvis du skal bruge det, så kan du bare hente den. Den står nede ved 6. Nej, du er ikke hente. Jeg kommer bare. Men altså, jeg skal, det stod ikke der. Jeg skal nemlig ikke bruge mere nu. Det stod nemlig ikke der, hvor jeg regnede med. Det var derfor, jeg spørger. Og filter og finder. Den har jeg ved 26. Ja, jeg kommer nu. Og hente den, bror. Sådan der. Næh. Jeg skal ikke bruge den med. Og 70. Interessant. Nej, Simon, jeg kan godt fortælle dig godt, at jeg fik hørt noget af Asa og mig. Ja. I kørte roer. Ja. Kan det være radiator? Hvad siger han sagde os i et eller andet lige før? Det kan jeg sgu ikke huske. Er du ved at sige gammel? Ja. Det var radiatoren. Det var da sjovt. Åh, oh, hælder, og vi får tak i. Smart. Vi kan lige så godt sige det, Basse, som er... Ja. Yeah. Vi skal have noget belt tensioner. Noget Basse. Belt. Giv mig! Når jeg er færdig med, hvad hedder det? Høste, skal jeg så bare køre direkte og bare så det eller noget? Hva? Eller skal jeg lave noget godt under før? 45 er du sagt så direkte. Det er med den grønne okay. Der. Okay. Ja. Men det er kun 47, der skal haves. Fordi den der røde sovmaskine, den så ikke direkte nemlig. Ja. Og så skal vi have... Serpentine Belt B. Jeg håber, at jeg lige har plads til det sidste her. Og hvis du venter lidt, ja. Så kan du overtage den her sovmaskine, jeg havde. Er det den grønne også? Og så skal vi have en ja. Adler Roller A. Okay. Jamen, jeg er ikke færdig med høst endnu. Adler Roller A. Jeg skal også lige tømme vognen. Ja, ja, men så stiller jeg bare sovmaskinen op med, og så kan du tage den. Så skal vi have noget radiator. Ja, så kan du bare lige tømme nogle af sommer, så kan du bare tilbage ved vognen. Jæderfan. Jeg skal ikke lave alt dit arbejde. Hvad var det? Jo. Der blev du snydt. Der blev du snydt. Sådan der. Vi skulle også have det der dæk. Det skal vi altså lige have taget af. Ja. Ja, tak. Så det er dækket af, du. Så skal du have. Skal vi ikke også snart slå græs? Jeg vil gerne prøve at slå græs. Ej, der er masser af græs. Så længe han ikke vil have nogen for, så
Og det vil han ikke have endnu? Nej, han vil kørende op ind først. Men jeg synes, at det kører med kørende så. Ja, det er der ikke så mange ben i. Manden kan vi lave og blande jo. Jamen det har han jo masser af nu. Rim class. Jeg hører på, at det sikkert, at man burde godt kunne starte... Ja, det mener jeg også, men... ...bånd og men hvad er det? Det er Wolfes afdeling. Ja. Så det holder vi fingrene fra. Det gør vi. Et, jeg gør, det er at rense frontkørende. Så det kører 100%. Der. Rim Classic 17 tommer opgave. Okay. 17 tommer. Nu skal vi have 4 af. Sådan. Bum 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 bum. Så får han lige nye fælde på, du. Se, hvor de skinner. Nu bliver der ikke de huller, som der var i den forrige. Hvad lavede jeg lige der? Hvad sagde du? På 48 bliver der ikke de huller, som der var i den forrige. Det vil jeg godt gå. Tog jeg lige dækket af? Hvad? Det er bare Jeppe. Altså, skal jeg give kat til de her to? Og var det Jeppe, der er for travlt, fordi hvis han bare sukker træ og sætter den i gang, og det lagger, så er det, at den godt kan finde på at svinge sådan. Ja, og det var nat, og... Ja, også det, ja. Eller aften, det var mørkt i hvert fald, så... Ja, det var også lige tilfældigt, jeg så det der, og tænkte, hvad fanden? Han må være skifuld. I er fuld af poliskøjter. Sådan. Så tror jeg, hvis der er styr på det hele her. Kun der give lidt mere, men han er blevet gjort lidt større. Jamen de her traktor, de kan jo ikke trække det her jo. Åh jo. De kan bare ligge mega langs. Nej, nej, jeg er virkelig en. Så tag valgtræn derhjemme, den har flere hæsker. Power den. Valgtræn, den har jeg. Nå. Den er bedst. Den er lille. Ja. Den bruger jeg til min røde vogn. Stejle vogn. Ja. Det er for okay, det. Så meget har jeg ikke holdt øje med tingene. Det burde vel altså holde øje med hele. Oh. Næh, fordi... Jeg glemmer det hele tiden. De skal jo selvfølgelig... De har da ikke holdt øje med dig. Centreres. Synes jeg ikke, det burde være nødvendigt. Ej, kedeligt, mand. Det synes jeg ikke, det burde være nødvendigt. Det glemmer jeg hele tiden. Jo. Så jeg bare to forskellige afgrøder på en mark. Nej, det gør du ikke. Nå, hej Simon, var du her? Simon, hvis han skal i vejen for dig, så er det bare at fjerne ham. Den skulle selv smutte for os, for at spørge os til andre. Der.
Simon, hvis han kører i vejen for dig, så bare fjern ham. Hvordan fanden skal man fjerne Basse? Han må være, du skal være. jeg kan ikke forbi ham endnu. Det gør jeg lige om lidt. Jeg mangler lige en lille smule tilbage, så er jeg færdig han på 26. Så kører jeg op og irriterer ham. Jeg er på vej væk. Du kommer vel tilbage? Ja, når jeg skal lige op på gården. Stop på gården. Sådan. Den her mark, den passer med, at det hele plovfuger nu, som vi bruger den store der. Sådan der. Så hvor den var lavet. Ja, det er rigtigt. Mangler lige noget derom. Så er der en sjov maskine til dig. Ja, du stiller ikke bare dernede. Det har jeg gjort. Kan vi ikke bruge til så vil jeg have det der stykke der. Se om jeg kan nå det. Nu er det inden rejsevejen kommer. Jamen det kan du. Du er jo lynhurtig. Ja. Og ham Simon der er fiste. When I drive through the city and on speed bump, please check. Og der er soltænke klar over på 46, kan jeg se. Cause I have an impression that something is not right. Okay. Nu skal du nok tjekke den, man. Jamen, den der lige er blevet hos mig. Den er lysegul. Jeg kan se 13 og 28 er klar. Basse, du holder et dumt sted. Det er jeg ligeglad med. Ja. Bare kør ordentligt. User joined your channel. Det er gamle hoveder. Hvad satan, der har vi ham for vurder. Ja. Hej. Hej.
jeg er en forbryder, ikke hva? Nå, det er Bette. Ja. Nå, du slapp ikke igennem i dag. Ja, jeg kom til at sladre. Så ved vi i hvert fald, at front suspension, den er i hvert fald helt gal. Det er 100%. Telefonen, den gik ud. Hvad siger du? Jeg siger, det var sørgeligt, at hans telefon gik ud. Nå, Bettes? Ja. Nå, den er måske lige skrevet til dig, eller hvad? Næh, men altså, vi ser jo noget til ham. Bjørn siger heller ikke ramme mig i dag. Nej, jeg laver biler. Nå, jeg synes, du sagde, du skulle køre. Nå, nej, det gør jeg ikke alligevel. Nej, jeg har ikke tid til at komme og kigge. Jeg sover. Jeg har heller ikke sagt noget, Riks. Nej. Du skal da bare passe, der kan gå der, du. Så du kan få noget hø i øjnene. Få noget hvad? Du kan få noget hø i ørerne. Jeg kan godt en gang få fat i noget, og så komme ned med det til dig. Ej, lad det hellere blive uden for landet. Der er hø! Ja. Og hvor skal det blive uden for landet? Jeg bruger det lidt meget af herhjemme. Ej, ikke her i Slagelse. Jo, det skal være ind i hovedbøbetræk, og så over på det. Nej. Herinde, der sover vi kun på et gåsefjer. Gåsefjer og andet fjer. Ja, de er meget fine på den dernede. Ja.
men jeg har fået opdaget det hele, så det er jo genialt. Det er jo genialt. Skal jeg i hvert fald have et nyt front shocker, så bare. Hey. Se, hvordan der ikke er helt blå, den der. Ja, hvordan? Den du kører med. Den der, og så skal vi have i. Havde den, den blev helt meget brug. Den skal ikke være blå. Noget drive. Ja. Den skal være orange. Den er blå nu. Men jeg ved, at vi kigger en anden en. Jeg har også en, hvor der står growth. Hvis du tager næste gang til venstre. Ah, front drive, altså. Så let's see. Kan vi hente gummi igen? Her er man inner, og outer. Og hvad skal vi mere have? Skal noget lava? Mark 10, den er 608 fra 447, 2,8 hektar. Åh! Trøjbar. Lige mark 12. Kan vi lige se dem, hvad der har med. Det er næsten det samme. 2,8 hektar. 637.000 og noget mere. Faktisk skal jeg til den front. Ja. Yeah. Der er ikke nogen små nogen i hvert fald. Så vi skal jo tjene en masse penge. Ja. Og vi skulle have noget radiator. Så skulle vi have en sådan en fanhousing. Fanhousing B. Den der. Og så tror jeg, at jeg ikke dopper med det. Kommer jeg igen, Basse? Øv. Det tror jeg ikke, der var. Jeg tror ikke, der var mere. Hvorfor det? Fordi jeg spildte noget her. Det var fandme meget af, hva'? Pua! Jo, men det er da en god ting, Basse, han brugte op efter sig. Ja, men alligevel puha! De der støddæmpere der. Det er ikke det, jeg havde. Altså, hvor meget skal gylden være på, før vi begynder at bruge den? Gylden? Ja. Der er så en til. Den skal være højt op, inden vi begynder at bruge den. Ja. Add stav. Hvad er det der? Hvad er det her, der er i det her nu? De samler op, for jeg tror ikke, det er meget vildt.
Skal jeg komme ind og se, hvad det er? Ja, den er i gummigæl. Det er halm, du får med. Okay, hvor skal det hen? Ja, det er også bare det samme sted. Ned op i komposten. Okay, det gør jeg. Ikke den skrull, der er i LNG her, eller? Der er ingenting. Det er ikke særlig møg. Ja, men for at få gram skoven, så... 74 gram. Nå. Ah. Nu skal vi se, hvad man gør med det. Altså, du lader bare først over. Jeg skal nok køre det. Hvem kommer ind og se nu? Det er ikke. Det var ikke mig. Lav det bedst. Hvad skal du tage gælden? Det vil jeg tage dig. Hov, der forsvandt det halm. Sådan der. Nu må vi lige høre stær række færdigt. Ej, det der radiator på plads der. Det er styr på øllen, eller hvad? Nej. Kom i gang, Bas. Vi har travlt med alt muligt andet. Hvad er det, Bas? Vi har sagt til, at du skal sælge det, ikke rigtigt. Så. Fik vi lige den lavet også. Det var rigtig godt. Nej, så er der ikke nok til jer to. Det er jo godt klar over. De drikker det ikke, de hælder det ned i sig. Sir Border. Hvad fanden er det, du sidder og siger?